Man taler meget om bæredygtighed, og når vi taler bæredygtighed, så tænker man på et eller andet, der er grønt. Man tænker på natur, man tænker på CO2-udledning osv. Men i den her sammenhæng her, der er bæredygtighed for os, det er et samfund, der er bæredygtigt. Og der er vi nødt til at starte med de mennesker, der er i det samfund, vi har. En masse forskellige dejlige mennesker med mange, mange forskellige forudsætninger. Og skal vi have et bæredygtigt samfund, så er vi nødt til at sørge for, at de mennesker, der har ressourcerne, det vil sige de mennesker, der kan tage en beslutning selv i den her sammenhæng, så er de virksomheder, der er nødt til at række ud og hjælpe. Fordi der er en relativt stor gruppe mennesker, mange unge for eksempel, som ikke har muligheden for selv at tage beslutningen. De ved ikke, hvad retning de skal gå i. De ved ikke, om de skal til højre eller venstre. De har ikke fået noget med hjemmefra. Vi er nødt til at hjælpe dem i gang. Som samfund, som kommune, som naboer, som familie. Fordi når de først kommer i gang, så skal de nok generere værdi osv. Men fra ikke at være kommet ind på arbejdsmarkedet, og så til at komme godt i gang på arbejdsmarkedet, der er der mange mennesker, der har brug for noget hjælp. Og derfor er det mega vigtigt, at vi som virksomheder står sammen og sørger for, at de her mennesker, de kommer i gang. Kommunen, det er så dejligt let at pege på kommunen. I skal også dit og dut og dat, og det er for dårligt, I klarer det hele. Men sådan hænger verden ikke sammen. Kommunen, de kan hjælpe med at formidle nogle ting i forhold til de her medarbejdergrupper her. Men det er os som virksomheder, der er nødt til at tage et ansvar og sige ja til at tage for eksempel et ungt menneske i arbejde og få dem skubbet godt i gang på arbejdsmarkedet.